Mød din skytsengel. Sørg for, at du sidder eller ligger rart og behageligt. Tag en dyb indånding, helt ned i maven. Hold vejret et sekund. Pust ud gennem munden, ligesom et stort suk. Igen, tag en dyb indånding, helt ned i maven. Hold vejret et sekund, og pust ud gennem munden. Mærk for hver gang du puster ud, hvordan din krop slapper mere og mere af. Sidste gang. Dyb indånding. Helt ned i maven. Hold vejret et sekund. Slip og pust ud gennem munden. Forestil dig et smukt, hvidt, strålende lys af energi, der som en lyskejle åbner op til himlen. Du mærker, hvordan lyset er venligt og fyldt med varme. Du begynder at føle, hvordan du slapper af sammen med din vejrtrækning, der er helt rolig. Mærk det varme, smukke, hvide lys flyde ned gennem din hals, videre ud i dine skuldre, dine arme og dine hænder, helt ud i fingerspidserne. Slap af, mærk og nyd det. Det hvide lys af energi flyder videre gennem din brystkasse, din mave, din ryg. Slap af, mærk det, nyd det. Du føler dig mere og mere afslappet. Lyset fortsætter ned gennem dine hofter, dine lår, dine knæ, dine lægge og dine fødder, helt ud i tåspidserne og fylder din krop med varme. Mærk dette varme, smukke, hvide og afslappende lys strømme ind i hver enkelt del af hele din krop. Du befinder dig nu i en flydende strøm af varme, bløde kærlighedsenergier, hvor du føler dig sikker og tryg. Du mærker en engels nærvær. Kærlige øjne møder dig. Din engel, din skytsengel. Din skytsengel rækker hånden frem mod dig. Du trækker vejret dybt og tager din skytsengel i hånden. Mærk, hvorledes kærligheden strømmer igennem hele dit indre. Se på din skytsengel. Du føler dig helt tryg og fuld af fred. Din engel smiler til dig. Bliv ikke urolig, hvis du ikke syntes at kunne se din engel. Du mærker energien fra din skytsengel fylde dig med kærlighed. Din skytsengel rækker en gave frem mod dig. Dette er en gave til dig, fyldt med visdom. Du trækker vejret sammen med din skytsengel. Med åben sind tager du imod din gave og lytter nu til de vise ord, din skytsengel har med til dig.
Du trækker vejret dybt ned i maven. Ånder langsomt ud. Skytsenglens energi begynder at trække sig bort. Din engel laver en gestus med armene, som forsikrer dig om, at du altid kan få denne engleenergi, hver gang du har brug for den. Du føler dig glad og bringer gaven fra din engel med dig. Stille og roligt bevæger du dine hænder og dine fødder. Mærker varmen fra lyset bevæge sig fra dine fødder, læge, knæ, lår, breder sig til dit underliv, dine hofter og spreder varmen gennem maven, brystkassen, ud i dine arme, helt ud til fingerspidserne, tilbage til halsen, op gennem dit ansigt og trækker sig langsomt op mod himlen og slukker. Nu er du tilbage til værelset, som du er i. Åbner dine øjne og strækker din krop. Vær stille et øjeblik og gør klar til resten af din dag.